should enlist the aid of these mercenaries. Warriors, attack their fort! Hey. Godmorgen. Godmorgen. Er der bare faldet i søvn? Ja, for satan. Det er sindssygt, jeg sov så godt. Jeg drømte om, at jeg fik ny lejlighed og alt muligt. Okay. Og jeg ledte efter askebær i helt lang tid. Det skulle være grønt. Jeg kunne bare ikke finde det, og det var meget vigtigt, at jeg fandt det. Og så fandt jeg et andet askebær, og så var sådan, okay, det var fint nok, fordi jeg får et askebær i gave, og så... Ej, det var noget mærkeligt noget. Og så var den her lejlighed, det var... handlede bare om, jeg skulle finde... Jeg skulle betale 4.000 måneder for en helt vildt lejlighed. Det var på Østervold. Hvor den havde sådan noget udendørs, altså... Lejligheden var sådan, man var inde i en lejlighed, sådan en kæmpe terrasse udenfor, op på toppen af Østervold. Øj, jeg var sgu fed, den kan jeg godt have. Ja, det kan jeg da godt føle.
kan ikke huske, om der var noget mere, men det var sgu godt nok... det var en god drøm. Nå. Hvad sker der her? Hvad sker det, at... Du er... Hvad er du inde, og hvad laver du? Forget. Heroes of the Storm. Get. Yeah, man. Kom ind. Jeg streamer lidt. Fedt. Nice, skal vi se. Google. Jeg kæft, mand. Det var sgu da en god. Jeg kan se, det er meget så tungt, det er du sindssygt. Og se, hvor er vi. Hey, Google. Der var du. Fanden. Hvad sker der her, mand? Vi kunne den. Fuck det. Luk det. Nej. Jeg kan ikke finde... Det ligger bag Hero-skærmen. Den kan jeg jo ikke minimere, for kan ikke det. Jamen, jeg synes, det går ind ud. Det var sgu da irriterende. Jeg kan du ikke finde. Men der, hvis den popper op bag skærmen, ja, min browser, så kan jeg ikke få den frem på grund af at billeder i vejen. okay. Det skulle lidt mærkeligt. Bare ud ind. Ja, Virtual Mike. det er lidt spøjst. Ja, det var lidt. Det stod på forsiden. Det er nok. Ja. Huha. Venner. Sammen med dine kammerater for håben. Nej. Kun dig. Mig mod dem. Oh my god. Modstanderens hold har ikke lavet den eneste takedown. Yes. Ja, vi er ikke død en eneste gang. Du prøv at kigge på min stream. Jamen ja, den er offline. Er den offline? Jeg siger det i hvert fald på min skærm. Jeg vil lige prøve at trykke F5 igen. Jeg vil lige prøve igen. Men jeg kan nå at se det. Den skulle meget gerne køre der. Ja, jeg prøver lige at trykke F5 igen. Så sker noget. Nej, det